Jeg drømmer om, at det nye bygningsreglement skal kunne være med til at bevare mange af de her fantastiske gamle bygninger, vi har, og være med til at skabe nogle rammer for, hvordan vi kan transformere den og renovere den, og jeg bruger den faktisk aktivt som led i den grønne omstilling, men også fordi de er fantastisk smukke, og fordi de fortæller noget om vores kultur. Jamen, der er simpelthen nogle forskellige ting med det nuværende bygningsreglement, der gør, at vi vurderer renovering og transformation på en måde, som var det nybyggeri. Og det vil så sige, at når man ændrer noget, jamen, så skal det overholde mange af de krav, der er til nybyggeri. Det skaber nogle helt klare barrierer. Og samtidig så er der så mange paragrafer i bygningsreglementet, der er åbne for fortolkning, som tolkes forskelligt fra kommune til kommune og fra rådgiver til rådgiver. Og derfor er der ikke nogen klare regler for, hvad må man ikke. Og det skaber simpelthen, at man møder en mur af bureaukrati, inden man næsten allerede er kommet i gang. Og det gør, at rigtig mange bygherrer, de simpelthen ikke har lyst til at kaste sig ud i et projekt, hvor man faktisk bevarer, renoverer eller transformerer.